Vietnamesiske forårsruller. I den her video vil jeg gerne vise dig, hvordan du kan rulle en vietnamesisk forårsrulle, der både ser godt ud og smager pragtfuldt. Lad os komme i gang. Vi har lige en pose rispapir her, som du kan se. Og den ser sådan her ud, så det vi gør nu, der den skal dyppes i vand, så den bliver godt blød. Sådan der. Og så putter vi den her på selve vores skærebræt. Den måde man kan gøre det på, det er at du faktisk starter med dine grøntsager. Og grøntsagerne er jo, hvad kan man sige, det er jo op til dig, hvilken type grøntsager du vælger, hvad du nu kan lide osv. I den her opskrift bruger vi noget salatmix, og så tager vi noget ekstra noget korianderblad her. Og nogle thai basilikumblade, som giver noget god smag og friskhed i retten. Og lidt ekstra grønt her på, så giver noget flot farve. Og så putter vi det på siden, og så tager vi nogle af de her. Så tager vi lidt noget, nogle risnudler. Sådan. Og så starter vi med kødet, eller kommer til kødet. Og her har vi valgt kyllingebrystfilet, som er stegt i noget curry og noget hvidløg og lidt guacamole. Og her er det jo så op til jer, hvilken frit valg, hvad for nogle kød eller måske noget vegetarisk tofu, hvad det nu kunne være. Det er vel kun ens fantasi, hvad man gerne vil have på. Og så putter vi nogle rejer på. Sådan der. Så skal vi tage 4 stykker. Så tager vi 4 rejer. Så. Så er vi faktisk klar til at rulle den. Så hvis man nu tager fat i begge enderne og folder dem sammen, så. Og det er vigtigt her, at du ligesom virkelig ruller dem stramt, ved ligesom at holde dem lidt tilbage, mens du ruller, ruller og ruller, ruller, ruller. Og når vi når til det her punkt, så kan jeg faktisk rigtig godt lide, at vi lige tager noget. Vi tager lidt noget, en springløg. Og så har vi også lidt hvidløgsblade, som giver noget rigtig god smag faktisk. Og så fortsætter med at rulle. Og det smarte trick her, som vietnameserne gør, det lige stikker lidt ud herover, som giver noget en god finish på den, når ligesom er færdig rullet. Og så ruller vi. Så. Så har du faktisk en frisk vietnamesisk sommerrulle, eller også kaldt forårsrulle, hvor rejerne er ligesom er placeret udvendigt, så du kan se, hvor flot de er her. Og så kommer har vi kødet, og så kommer grøntsagerne. Det er i hvert fald en måde at rulle din forårsrulle på. En anden måde, du kan lave din forårsrulle på, det er faktisk, hvor du ligesom skærer dem ud i forårsrullestykker. Lidt ligesom man kender fra sushi-stykkerne. Så lad mig lige vise dig, hvordan den kan gøres. Faktisk er klar til at rulle igen. Så fold ind fra siderne af. Sådan der. Så. Og igen. Hold lidt stramt ind. Og så ruller vi. Rulle, rulle. Så. Og igen trækker med. Men den her gang tror jeg faktisk, vi lægger dem indvendigt. Så hvis vi nu gør sådan her. Det samme med hvidløgsbladene. Så. Og så ruller vi igen. Rulle, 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 rulle. Sådan der. Så er vi faktisk færdige med vores rulle nummer 2. Så man lader lige vise dig, hvordan du kan lave en rigtig flot sushi-agtig rulle. Så tager vi faktisk bare en kniv og skærer pænt over her. Og så gør vi det samme igen. Den her. Og igen. Sådan der. Og en tallerken. Sætter vi vores sushi-stykker på her. Så.
lige på den her måde. Sådan der. Som du kan se, så ser det jo allerede der super godt ud. Så er vi lidt måske noget sesam på. Sådan der. Ej, hvor ser det lækkert ud allerede. Det man kan gøre, det er at du faktisk serverer den med noget. Med en god hoisin peanut sauce. Så gør det sådan der, sådan der. Se lige en gang. En super flot rulle, som ser super godt ud. Sammen med den anden metode, som vietnamesen plejer at spise den på, det er, at de faktisk spiser dem som en håndmad, hvor de ligesom har sin rulle og døber og ligesom fører ind til munden og spiser den. Super lækkert. Sådan laver man to forskellige måder af vietnamesisk friske forårsruller. Jeg håber, det vil inspirere jer til måske at lave dem selv i eget hjem. Det er super let. Det skal bare lige tilberedes. Men så, altså selve rulletiden tager faktisk ikke særlig lang tid. Så held og lykke derhjemme, og på højbøj med det.